kom til at hedde Nicoline, mand. Vi bliver helt for fuld. Prøv at se det. Det er noget rockfuld eller noget gammel pap. Og det gjorde man altså for at lyde dem, tror jeg. Den har kørt under. Og jeg tror, det er helt originalt. Ja, det der, du må hellere gemme. Hvor skralder den? Skal vi ikke sige, den er tung? Skal med på museet. Okay. Men jeg tror, det er originalt, det der. Så er det derfor, der ikke kommer noget ud igennem. Ja, Det må hellere lige på igen. det skulle lige suge. Det var en fyldte med lampe ved Oliver. Det er bare skrevet helt lortet ud, du. Er der så færdig? Prøv at kigge ind. Ja, der er slet ikke noget. Det der, det skramler bare den her plade her. Nå, det er jo bare den, der kommer til at skjold på. Det kan være, at det skal strammes lidt bedre, den der måske. Ja, det er... Kan det ikke det? Og vi skal bare... Jeg har kun håndspændt den der. Ja, ja. Og du har ingen pakken i. Jo, han har. Han havde skruet den på, så siger til dem, hvad har du lagt pakning i? Hvad for en pakning? Jamen, så går den ud. Den går ud, når den bliver varm. Det skal ind på hjemmesiden, ikke? Jeg slår dig ihjel, jo. For helvede. Vi er alle sammen vand i øjnene, når det regner. Han kom til at hedde Nicoline, mand. Du skal bare træde sådan. Hvad skulle du have? Var det en skruefanger? Så kan jeg se, så er der biler til Så træder du bare vandet. Jeg synes, at han Det er ikke det regner. Sådan, og så nu lader du